kommer bare omkring 250 kilo. Jeg tror ikke helt, at Aslan han vejer 250, men han er i hvert fald på vej deroppe. Han har også sådan her store mange, der går hele vejen ned fra midt på ryggen. Hos vores unger, der kan vi se, at når de bliver et år ældre, altså når de bliver 2,5 år cirka, så vil de altså også begynde at lægge. Vi er ret sikre på, at vi har 2 hænder i bilen. Vi kan se, at Aslan han var også ret hurtig til at hylde, og I kan se, at der er så også ham, der får lov til at spise først i dag. Han gik pludselig. Nu kommer der en hund. Der er en hund, der Vi kan så se vores 2 andre hunder. Og deres piger. De er 15-16 måneder gamle, og er rigtig nysgerrige killinger. I en løveflok, der vil typisk være fælles for at passe på deres unger. De vil også synkronisere deres fødsler, så de alle sammen får unger på samme tid. Det er altså rigtig smart, så kan de have en fungerende børnehave, hvor de hjælpes ad med at passe på ungerne. Hvis der er en hundeløve, der dør, så vil resten af løvinderne også ofte overtage pasning af den her unge, så den ikke dør, fordi jeg moren har død. Men de vil altså passe på. Ungerne de kan også spise i hos alle hunder i flokken. Så på den måde så hjælpes de altså også med den der klokkepasning. Nej, se de der. De kommer helt vildt tæt på. Mere eller mindre det, jeg vil sige for nu. Men hvis I har nogle spørgsmål, eller nogen kommentarer, så er det gerne godt til mig. Jeg står herinde i Gigasnack. Ej, hvor er det vel en toge. Det er ikke som menneske. Det er ikke som menneske, han løber ind på brugerne. Det er også det, hun sagde, at Gigasnack.